Op i den grad. Ja, hvis I kan høre mig, så er alt, som det skal være jo. Hej til jer, der er nye. Jeg hedder Christine Karlshøj, og jeg er aftens værtinde til Petja Kutja Night. Juhu! Og jeg er her jo sammen med det vidunderlige team. Det vidunderlige team. Jeg skal stå stille, når jeg snakker. Daniel, som sidder med teknikken. Tjuhaj! Irene, som er oplægsholdeskaffer. Ja. Og Majfrit, som vil tage rundt dernede og sørge for vores hjemmeside og nyhedsbrev og whatever. Ja. Og når I nu i løbet af aftenen sidder og bliver lidt varme på at være med i den her arbejdsgruppe, så siger I endelig til jo. Vi er så søde. Vi har problemer med den ene mikrofon i dag, så derfor går det her headset lidt på omgang, men fred nu være med det. Vi skal i gang med aftens program, og vi springer simpelthen lige ud i det med at... Jeg lige går ned og henter den. Så. Vi har 8 oplæg i dag. Det første er Anna Nielsen med emnet Blå Kant. Så er det Marike Bylov med Cabana og kunsten at leve livet fuldt og helt. Nummer 3, Angeline Damgaard med Passion. Nummer 4, Lone Stærmose med Hesselærtæppet. Nummer 5, Pia Skovshoved, Skole Plus. Nummer 6, Kirstine Holm, En kop kaffe. Nummer 7, Majbrit Schultz, At se regnbuer. Nummer 8, Martin Ramsgaard, Langelandske billeder. Det bliver en fantastisk aften, det kan vi lige godt sige. Skal vi ikke bare springe ud i det? Anna, du er den første. Vi bytter mikrofon. Sådan er det med højt. Ja, vi går i gang. Jeg hedder Anna Als, og jeg kommer fra Svendborg Kommune. Jeg arbejder med udvikling af havnen, og synes selv, at jeg har et af de mest fantastiske job i verden, for den her havn, den er fuldstændig fantastisk. Den her havn, den mangler rigtig stor mangfoldighed, og har en masse potentiale for at blive udviklet, og det er jo det, som jeg er sat i verden for i Svendborg Kommune i hvert fald. Men den rummer også nogle udfordringer. Den er i gang med en omdannelse fra en ren erhvervshavn til en mere blandet byhavn, hvor at der sker nye ting. Det erhverv, som havnen oprindeligt blev indrettet til, det er ikke i gang længere på samme måde. Og nye ting skal til, og det skaber et kæmpe potentiale for havnen, fordi her er muligheder, her kan man danne nye initiativer, og nye kræfter kan komme til og spille en rolle, så de her unge mennesker også får en fremtid med en fantastisk havn. I 2014 der vedtog man en udviklingsplan for havnen, og den sætter retning for omdannelse af havnen. Den siger, hvor der skal være boliger, hvor der stadig vi skal passe på det erhverv, der er, hvor man kan udvikle det kreative inden for kultur og erhverv. Og i dag vil jeg fortælle rigtig meget om den blå kant, som er byrummene langs havnen, som er et kæmpe projekt, der har kørt en konkurrence på, som sluttede her i sommeren. I udviklingsplanen ser den blå kant diagrammet sådan her ud. Det skal skabe forbindelse langs havnen hele vejen fra Christians Mindestien ud til den runde lystbådhavn, og så skal det samtidig passe på byen og havnen i forhold til oversvømmelse, som vi i dag oplever udfordringer med. De her to kort er sådan lidt tekniske, men det fortæller noget om, hvor havnen bliver oversvømmet i forhold til både højvande til den ene side og i forhold til skybrud til den anden side. Og der er havneområdet et af de mest udsatte områder i hele Svendborg Kommune, og derfor var det en del af konkurrencen. Her ser jeg nogle billeder for, hvordan sådan noget ser ud, hvordan vi allerede oplever det i dag, hvordan skybrud har oversvømmet dele af havnen. Det er nogle dele, hvor der er sådan lavninger, og hvordan allerede så sent som i 2017, at vandet gik over sine bredder, fordi de her klimatilpasningsproblemer, de bliver hyppigere. Men når man tænker klima, så tænker man hurtigt tekniske løsninger, og vi har den her havn, som er fuldstændig fantastisk. Så i Svendborg Kommune, der udskrev politikerne en konkurrence, der skal tænke det her sammen. Vi skal have de bedste byrum, vi skal løse det her med oversvømmelserne, og vi skal passe på den havn, vi har. Så det
Konkurrencen afsluttedes her i sommeren, og der fik man det her forslag, vinderforslag, er udpeget af en dommerkomité, hvor man både får skabt en meget bedre forbindelse hele vejen langs med havnen for gående og cykler. Man får bygget videre på den kulturarv og den mega fantastiske bygningsværk, og det vi skal passe på, ved at udpege nogle helt særlige steder, som man udvikler ovenpå, i stedet for at starte ny. Og man får skabt en ydre klimasikring, hvor at man laver højvandssikring, der hvor vi skal holde vandet tilbage, ude på de yderste moler, og får ikke nogen forhøjede kanter inde i havnen. Og man kigger på de aktiviteter, der er, og bygger oven på dem. Hele forslaget i den tegning, der er, ser sådan her ud, og det her forslag, det var altså helt nede og pille ved hver eneste lille område, hele vejen langs den her 3,4 lange kilometer lange strækning. Og den giver blandt andet et bud på et nyt havnebad og en ny havnepark, der hvor vi i dag har prøveparken. Og så kan man se nogle af de her steder, hvor den indeholder tre sluser, som er noget af det allermest nye i planen. Og det er for at holde det her vand tilbage. Her i Træskibshavnen, som vi kender, der skaber man en forbindelse hen over vandet, så det pludselig bliver muligt at gå langs vandet, og man ikke skal ind i byen og ud igen. Og her ser man ligesom, hvor man står mellem hos Båge og Riber og kigger ud i havnen og ser, at det har været ret vigtigt for dommerkomiteen, at man ikke lavede en kæmpe fysisk barriere, som man ikke kunne se langt. Og det her, det er, hvor man omdanner den lette bro, der er i dag, til en mole, der er spunset og kan holde vandet tilbage, men man stadig har kigget ud. Her står man faktisk ude på en af de andre sluser, der ligger herude for enden af Frederiksø og kigger tilbage. Der ser man havnebadet som en integreret del af kajkanten. Det er det forslag, der er i vinderforslaget, og man bygger videre på nogle af de kulturaktiviteter, der allerede foregår på Frederiksø i dag. Her står man der, hvor Høje Stinefærgen ligger til. Den er stadig tænkt ind og kan sejle ind i planen. Den åbning, I kan se nede, det er to faste moler og en åbning på ca. 20 meter, som altid vil stå åben, men man så kan lukke i højvandssituationer. Så derfor får man holdt vandet tilbage, men man får bygget videre på den havn, vi kender. Her står vi på Jessens Mole og kigger ud i havnen, og allerbærst kan I se ligesom nede ved siloerne. Der ude fra Hudes Plads og over vil man også bygge en lille fast mole ud, og så med en åbning, der altid står åben og i højvandssituationer kan lukkes. Og ellers uden for højde kanter i den inderste del af havnen. Det her er et blik oppe fra på havneparken, som er der, hvor prøveparken ligger i dag, og hvor Bendiksens fiskehandel ligger herovre. Og det er et ret vigtigt element her, en ny hovedpumpestation, som forsyningsselskabet skal lave. Den gamle er udtjent, den pumper alt det spildevand, der er fra den indre by og Tåsinge, ud til et rensningsanlæg. Her ser man den som en visualisering, sådan kunne det komme til at se ud. Som arkitekterne har visualiseret det. Det er den her runde ting, hvor de sådan prøver at tage nogle materialer, vi kender i havnen, den rå spund. Og samtidig med, at det igen er et teknisk anlæg, så laver de det, så man kan komme op på taget, og der er noget leg her, og der er mulighed for noget servering i facaden. Og hvad sker der egentlig nu? Altså, nu er vi i gang med, og politikerne skal tage stilling til, hvad skal første etape være. Det her er ikke en plan, der bliver lagt i skuffen. Man har sørget for, at der er cirka 24 millioner til at komme i gang for. Det er et meget større projekt end det. Jeg kan fortælle rigtig meget om det her, og jeg er her, og jeg ligger en masse blå kantfolder, så kom ned til mig og få sådan en. Og så er der en udstilling ude på kajkanten, hvor man også kan se hele vinderforslaget og gå meget mere i dybden med det her. Og så vores hjemmeside, fremtidenshavn.dk. Tak. Tusind tak, Anna. Det var rigtig, rigtig dejligt. Tak for at blive opdateret på havnen. Se, nu skifter vi fuldstændig emne. Kan man roligt sige, netop importeret fra Ærø. Jeg siger det bare, Ærø er også Sydfyn. Netop importeret fra Ærø, Marike. Vi skal til nu helt andet. Du får lige den her. Sådan, er der hul igennem? Jeg er jo rigtig nok
fra Ærø. Nu skal jeg lige se, om jeg kan strække mig her. Og derover der snakker vi ret meget, så jeg har udfordret mig selv på at skrive alt ned, så det bliver altså sådan en lille smule stramt på det her, fordi ellers så bliver det hele af med mig. Men lad os bare prøve at gå i gang. Jeg hedder Marikke, og jeg bor på Ærø. Og jeg vil gerne fortælle dig om Cabana, kunsten at leve fuldt og helt. Og det er vigtigt for, at vi kan håndtere den kompleksitet, der er i et moderne liv, som vi lever det i dag. Vores vilkår som mennesker har aldrig været bedre. Samtidig er vores problemer kun blevet større og mere komplekse. Det er lidt af et paradoks. Så det stiller nogle helt nye krav til, hvordan vi løser vores problemer i verden og i os selv. Et eksempel på et komplekst problem, vi aldrig har stået over for før, er mængden af stress og depression. Sygefraværet grundet arbejdsbetinget stress koster den danske samfund 27 milliarder kroner årligt. Og WHO forudser, at stress og depression bliver en af de største sygdomsfaktorer i 2020. Det er en udfordring, vi ikke aner, hvordan vi skal løse. Hvis vi skal ændre kurs, så skal vi begynde at se verden på en ny måde. Og nogen mener faktisk, at vi er i gang med at lave et af de næste store evolutionære ryk. På højde med det, vi lavede i den industrielle revolution, da teknikken og teknologien tillod, at vi gjorde noget helt andet. I mit arbejde, der arbejder jeg med mennesker i forhold til at sætte deres fulde potentiale fri. Når man går fra angst og frustration og afmagt til at leve livet fuldt og helt, så frigør man også enorme ressourcer. Og det har vi brug for at vi kan løse de her udfordringer, og vi sammen kan gøre verden bedre. Og det er en del af min livsmission. At skabe meget mere kærlighed og balance og frihed i verden, så meget som overhovedet muligt. Det lyder måske lidt storslået, men jeg synes sgu det er lidt for kedeligt bare at skulle være millionær. Så jeg har lagt en lille tænkepause ind til jer, dem kommer der flere af, så I også lige får mulighed for at tænke over, hvad jeres livsmission egentlig er. Om I egentlig lever livet fuldt og helt. Jeg har udviklet Cabana-modellen for at illustrere de grundlæggende strukturer, jeg arbejder med i mennesker, når de ønsker at skabe den transformation. På den måde kan jeg formidle til jer, hvordan I kan skabe mere power, flow og frihed i jeres liv, så I kan udleve jeres livsmissioner. Cabana-modellen, den illustrerer dit liv lidt som en kugle. Forestil dig, at livet lige nu er fuldstændig som det skal være. Så er din Cabana symmetrisk. Det føles let og energisk og flydende. Men er du ude af balance, så føles det lidt mere gumpetungt og besværligt, og du føler dig drænet for energi. Så hvis du sådan lige mærker efter, så hvad form har din kugle så lige nu? Er den bare lige skabet? Eller sådan lidt mere? Cabana-modellen består af tre trin. Kalibrering, balancering og navigation. Kalibrering er en måde at udøve kærlig selvledelse. Balancering er en måde at skabe et sundt work-life balance, og navigation er en måde at forstå at samarbejde med dine følelser. Kalibrering handler om at skabe en stærk sammenhæng imellem hvem du er og hvad du gør. Jo mere bevidst du kan kæde de to ting sammen, jo mere styrke og mening vil du opleve i dit liv. Det vil også fylde dig med passion og power, og drivkraften vil flyde mere naturligt indenfra. Og når du arbejder med kalibrering, så arbejder du med at kæde de her forskellige niveauer sammen. Når du har en sammenhæng imellem dine omgivelser og din adfærd, dine evner og færdigheder, dine værdier og bevisninger, din identitet og alt det, der er større end dig, så vil du stå meget stærkt i dig selv.
Det andet trin i min Carvana-model fokuserer på vigtigheden af at vægte alle områder i dit liv bedst muligt. Arbejdet med at balancere, det hjælper dig med at fokusere på det allervigtigste lige nu, uden at gå på kompromis med helheden. Det er vigtigt for at kunne bevare roen og glæden og energien i en travl hverdag. For at føle dig helt, så må du huske, at alle områder af dit liv er lige vigtige. Og samtidig er det umuligt at helt holde styr på det hele på én gang. Hvis du er en småbørnsfamilie, så er det vigtigt at vælge familie over karriere i en periode. Og ligger du et seniorliv, så er fritiden måske lidt mere i fokus. Det er altså lidt af en øvelse, det her, nogle gange. Det sidste trin i Carvana-modellen handler om at forstå og samarbejde med sine følelser. Basalt set så ønsker vores følelser at hjælpe os med at være fuldt og helt til stede, udvikle os som mennesker og være i kærlig relation med andre. Men for at kunne gøre det, så skal vi ligesom også kunne forstå deres budskaber. Så her er fire trin, du kan bruge til et godt samarbejde med dine følelser. Du skal starte med at mærke, hvilken følelse du har fat i, hvor er den i kroppen. Så skal du lytte til den følelse. Hvad prøver den faktisk at fortælle dig? Så skal du forstå den og skabe handling ud fra den på den bedste måde for dig. Og nu har du fået min speed intro til mere power, flow og frihed i dit liv. Så du kan leve din livsmission fuldt ud. Og ønsker du at dykke lidt mere ned i modellen, så har jeg printet et stak af dem, og jeg lægger dem op på baren. Så det er først til Mølle, og ellers så kan I tage fat i mig, så sender jeg den på mail. Ja, tak for det. Tak, Marie. Næste er Angeline Damgaard, og Angeline har faktisk været på scenen en gang før, men det gør det jo ikke dårligere. Vel, Angeline? Nu må vi se. Ja, nu må vi se, siger hun. Ja. Det skal handle om passion den her gang. Jeg vil gerne bruge 6 minutter her i aften på at snakke lidt om passion. Og med passion, der tænker jeg på at give både os selv, men også vores omgivelser plads til de ting, som vækker passionen i os. Og ja, som sagt, vores omgivelser. Og det kan både være i de store og de små aspekter af livet. Jeg kan huske, at jeg hørte i radioen en udenlandsdansker, som fortalte, at hun boede i USA, og hun sagde, at Danmark er lidt den hensomme idés losseplads. Og det er lidt en hård udtalelse, men det siger hun, fordi hun har fået tonsvis af henvendelser fra folk, der siger, hvordan gjorde du det? Hvordan tog du skridtet? Hvad var det, der skete? Det er så spændende. Men hun har ikke rigtig set nogen af dem gøre noget ved det. Og igen, det der mange gange sker, det er, og det tror jeg mange kan genkende til, man får nogle idéer, man får nogle tanker, og så kommer de her begrænsende overbevisninger. Ikke? Det er også for dyrt, jeg har ikke tid. Hvad tænker de andre? Ikke? Tror konen eller manden er blevet bindegal, hvis jeg kommer hjem og siger, at det her kunne være spændende. Det er 180 graders karriereskifte, jeg har gået og tænkt lidt på i nogle år nu. Du ved, jeg skal tilbage på uddannelsesbænken, og
Hvad så med det der lån i banken og... Ej, det er lidt for besværligt. Men hvad nu, hvis man forestiller sig, at ens overbevisninger egentlig er dem, der skaber ens realitet og ikke omvendt? Hvad nu, hvis man i stedet for at blive ved med at fortælle de der ting, man godt kunne tænke sig at udleve, de der ting, man godt kunne, der får det til at boble lidt ind i en. Hvad nu, hvis man kunne forestille sig, i stedet for at fortælle en, hvorfor det ikke kan lade sig gøre, og begynde at spørge sig selv om, hvordan kan det lade sig gøre? Hvad mere er muligt? For en ting er stensikker, hvis man begynder at spørge sig selv om, hvordan det kan lade sig gøre, så vil der begynde at dominere tanker op, som man ikke havde set før. Det har jeg selv oplevet, og det vil man opleve, at ting, man ikke havde forventet, de dukker op lige pludselig, og man siger, måske kunne man lave strukturen på en anden måde. Den der uddannelse, jeg gerne ville tage for at lave det der karriereskifte, der var faktisk en virksomhed, der gerne ville betale mig for at gøre det. Hvad ved jeg? Der kan være mange muligheder, man ikke ser. Men jeg tror på, for som vi også hørte om i det oplæg, der lige har været før, for at leve et liv, hvor man også mærker glæden. Jeg siger ikke, at man skal gå og være euforisk 24 timer i døgnet. Men der, hvor man også mærker glæde på en sådan måde, at man også kan bidrage til sine omgivelser. At man kan være med til at inspirere sine omgivelser. Jamen, så tror jeg, det er vigtigt, at man kigger lidt på, om man er der, hvor man mærker sin passion. Og man husker at tage den store malerpensel frem og sige, hey, hvis jeg kunne male mit liv fuldstændig, som jeg gerne vil have det, i tråd med den, jeg er, hvordan så det sådan ud? Og hvordan kommer jeg derhen? For det skifter jo også mange gange gerne i løbet af livet. Som man selv ændrer sig. Og det her med, hvordan kan vi bidrage til verden, hvordan kan jeg bidrage til verden, det er jo ikke noget, man kun behøver at spørge sig selv om. Det kan også være noget, man spørger sig om som virksomhed. Ikke? Hvordan kan vi bidrage til verden? Og det behøver sikkert være den store, forkromede løsning til verdens miljøproblemer. Det kan også være noget som, hvordan? Hvordan er det, vi omgås hinanden på? Altså, jeg kan tydeligt huske, at der er en virksomhed, jeg har samhandlet med, og hver gang jeg ringede til dem, så fik jeg, uanset hvad man snakkede med, så var det en glad medarbejder, jeg fik i røret. Og jeg tænkte, hvad er det, de gør dernede? Fordi de altid hammer glade, og det smitter af på mig, hver gang jeg snakker med dem. Men igen, hvad er det, der holder dig tilbage? Er det tiden? Er det pengene? Er det måske i virkeligheden frygten for at prøve ikke at lykkes? Kan det være frygten for, at det rent faktisk lykkes, for hvad sker der så? Men måske kunne vi blive bedre til at bakke hinanden op i de der lidt skøre, tossede, sjove, spændende idéer, vi kommer med en gang imellem, i stedet for at sige, hvordan har du tænkt dig at gøre det? Altså, det har vi da heller ikke råd til, og hvornår skal vi også lige finde tid til det? Og jeg vil gerne også referere lidt til direktøren for vores Nationalmuseum er anerkendt forsker, som hedder Arne Villerslev. Fordi han siger, at vi har det med i øjeblikket at foster en nulfejlskultur. Altså, vi skal hurtigst muligt igennem uddannelsessystemer, vi skal ud i det der fornuftige job, og vi får den der fornuftige løn, så vi kan sidde i det der fornuftige hus, osv. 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 Og hvis det er det, der gør en glad, så er det også det, man skal. Men hvor pokker bliver innovationen af, når man ikke tør fejle? Hvor kommer innovationen, hvis ikke man tør at tage nogle fejlslag og forsøge undervejs? Jeg tror på, at udviklingen ligger i udfordringerne. Det smukke ligger i udfordringerne og i det rå. Det er der, man udvikler sig. Det er der, man bliver en bedre version af sig selv. Det er, når man tør face de udfordringer, som der kommer i livet. Og jeg tror, vi alle sammen kan genkende til, at de kommer i en form eller en anden. Vi møder dem alle sammen. Og jeg tror også på, at alt er energi. Jeg tror på, og det er også forskning, der understøtter, at ens tanker har en energimæssig frekvens, ens følelser har en energimæssig frekvens. Så det er stensikkert, at når du fortæller dig selv, at det ikke kan lade sig gøre, jamen så kan det heller ikke lade sig gøre. Men hvis du begynder at spørge dig selv, hvordan kan det lade sig gøre, og hvad mere er muligt, så vil der helt sikkert dukke nye tanker op og nye ideer. Og jeg er sikker på, at hvis der er nogen, der sidder derude og godt kan genkende til, at de har et eller andet, som er blevet ved med at dukke op igennem årene, som de aldrig rigtig fik gjort noget ved. Der er med garanti tre handlinger, du kan foretage dig i morgen, som bringer dig nærmere det, du egentlig gerne vil. Der, hvor du gerne vil hen, det, du gerne vil afprøve. Og man undervurderer tit, eller overvurderer tit, hvad man kan nå på 14 dage, men undervurderer, hvad man kan nå på 5 år, eller 2 år, eller 10 år.
Tusind tak, fordi I gad at høre på. Tusind tak til Angeline. Og det her med, hvad man kan gøre de næste par dage, det er, at man blandt andet kan overveje, at man skal holde et oplæg til næste Pentecostia. Fordi det er jo den 8. november. Så de af jer, så bare lige har et oplæg i lommen, I kan jo overveje, om I kan nå at blive færdige til den 8. november. Hvis I nu tænker, at det kan jeg sgu ikke lige helt nå 8. november, det er jo lige rundt om hjørnet, så kan vi sige 31. januar. Det er næste gang igen, så kan I i hvert fald nå det. Og nu står hun her med en gin og tonic også, og det er simpelthen fordi, at de er rigtig gode at tænke på. Så hvis det er, I ligesom synes, at I har svært ved at tænke i dag, så i pausen, så kan man gå op i baren, så kan man købe en gin og tonic, og så kan man tænke meget bedre bagefter. Ja, skål. Men før jeg løber af baren, så skal vi lige høre Lone. Du får lige den her på. Det fungerer. Det gør det. Ja, jeg er sgu i krig. Og jeg hedder som sagt Lone Jules Dermose. Og i september 2015, der fik jeg ideen til Hæslærtæppet. Det skal handle om Hæslær Kirkes historie og Hæslær Sogn. Om nedslag i Danmarks historien. Om Johan Friis, som var her til Hæslær Gård. Og rigskansler under tre konger. Og vi har Hæslær Kirke, hvor jeg kontaktet af kirkelig kunst, for at få at vise, hvor kan man hænge sådan en tæppe. Man kan ikke bare hænge det hvor som helst, der er kalkmaleri og sådan noget indenunder. Men de fandt ud af, at det kunne hænge i våbenhuset. Og foruden tæppe skal der syes sorte puder til nogle bænke, der står derinde, med broderi fra rosetten op i kirken. Jeg kontaktede så kunstner Maj-Britt Schultz fra Gravkirke Kunstskole, og hun var helt med på ideen lige fra starten af. Og vi snakkede om, hvad skal der være på det her tæppe. Så Maj-Britt, hun lavede en skitse, og den blev kigget på og diskuteret og godkendt. Og så bagefter lavede Maj-Britt tegnet en foreløbig skitse til hele tæppet, så kommer til at være cirka 4 meter lang og 60 cm høj. Og der skulle jeg have lidt inspiration fra nogen, der har lavet det før. Så jeg kontaktede fra Hærvejstæppet og Ladbyskibets tæppe i Kalamene, og de kom med nogle gode råd, som jeg har taget til følge. Men for at lave det her, skal der nogle penge til. Og menighedsrådet, de startede med at give os 10.000 kroner, og så blev Hæslærtæppet som forening etableret, og der blev søgt fonde. Vi fik 10.000 kroner fra Nordea, og 99.000 kroner fra Albanifonden, og fra puljen til lokale initiativer fik vi 9.250, og til sidst fra Fynske Bank 25.000. Mig og jeg, vi søgte ind til Hæslær Gård for at få noget inspiration. Og her der står vi i hjortesalen, som jo er et pragtstykke med kalkmalerier. Og der er en frise for oven, og den har nogle nedslag i Danmarks historie. Og på side 5 får I se, hvad Maj-Britt fandt ud af, der skulle med. Vi er altså 11 damer, brodøser kalder vi os, der syger hver torsdag fra kl. 10 til 12 i Hæslær Kirkes konfirmationsstue. Og vi har prøvet at syge i halvandet år, og er nu startet på det rigtige tæppe. Og det er en rejse på 1000 år, og det går faktisk fra forår til vinter. Det kan I se på de hjorte, der hænger rundt oppe i træerne, som betegner årstiderne. Også lidt mærke til farveskift på blade og buske og træer og blomster. Vi har jættekvinden, som kaster damestenen fra Tåsinge, og vi har den første plovarten. Så har vi også nogle vikinger, vikingetogter. Og de er så i fuld gang ude på bølgen blå. Vi har på det store sejl, der har vi Frejas runetegn. Og vi har den første prædikant, der står med sin bibel og sit kors og prøver at overbevise de vantro, at kristendom, det er altså noget, der er på vej til Danmark. Her der har vi den første kirke, som er stavkirke. Senere bliver der bygget en lille stenkirke. Og vi ser nogle stenhugger, der sidder og hakker sten ud til kirken. Vi har den første præst, han hedder Robert. Og han er ved at fortælle de her unge mennesker og borgere om Guds ord og vores døbefond, som er den ældste i Danmark, med det første barn, der bliver døbt.
Her har vi kalkmaleren, træskomaleren, i gang med at udsmykke Hesselager Kirke. Vi har nogle borgere, der har sparet sammen til en klokke til kirken. Og vi har træskomaleren har taget sine medarbejdere med, som blander nogle farver, så han kan bruge. Og så har vi manden med len. Pesten er kommet til Danmark. Her er det så side 5, hvor vi har Majbrit har fundet ud af, at på frisen i Hesselager Gård var der et søslag i Svendborg Sund, hvor fregatten Peter Skram deltog. Vi har Grevens Fejde med Johan Rantzau, og vi har Johan Friis, som sidder oven på sit Hesselager Gård, og det har ikke kommet ure på endnu, men arkitekten stod med tegningen. Til gengæld har kirken fået sine buer på, og der begynder at blive til at danske i de danske kirker. Vi har til venstre et sammendrag fra mindetavlerne inde i kirken. En ung mand drukner, og søsteren sidder og sørger, og hun sørger sig ihjel. Vi er kommet hen til, at det lille hospital i Hesselager bliver bygget. Det bliver så brugt til skolestue, og vi ser den strenge lærermester, skolemester og skolelærer, som dengang også var degn. Han står over de flittige elever med sin pitte, og samtidig med har vi så fået konfirmationen indført i Danmark, og her står præsten med de første konfirmander. Og vi er i høsttid, og jeg ser bagved, der er høstfolk i gang med at bjerge høsten med le og fork og stikker i staver. Her der har vi Møllegården i Hesselager i baggrunden. Vi har det ældste apotek, som flyttede til købstederne. Det er Hesselager Apotek, og vi har håndværkerne, der også kommer ud i købstederne. Vi har Slaget i Dybbøl 1864. Grundloven underskrives, det er rigtig meget snak om. Og H.C. Andersen, og der er... Ja, så kommer vi lige videre. Her der har vi så Hesselager Hotel. Vi har et mejeri i Hesselager, og vi er kommet frem til, at kvinderne får stemmeretten i 1915, hvilket var på tide. Der har vi så 1. og 2. verdenskrig. Vi har en lille prinsesse Margrethe, lille Pers elefant, Bodil Kær, og så alle frihedskæmperne. Her er vi fremme til noget, som vi måske kan genkende nogen af os i hvert fald. I Hesselager var der en margarinefabrik, der var også en mineralevandefabrik. Og der er biografen i Hesselager, vi har... René Vogn, som bliver verdensmester i pistolskydning. Vi har europamesterskab i fodbold. Og vi har juletræet, og så har vi brudøserne nede til sidst, som sidder syr. Og Majbrit har snittet sig med ind på, hvilket er hyggeligt. Vi er i gang med alle 10 stykker, og det betyder ikke, at tæppet bliver 10 stykker, der bliver syet sammen til sidst. Og vi er i gang med alle 10 stykker. Og hver eneste motiv bliver prøvesyet 1-2 gange, før det kommer på det rigtige tæppe. Her der har vi tæppe, forestil jer det i en lang række, og så med en bord for oven og en bord for neden. Og det skulle så blive det, at det bliver hængt op i våbenhuset i Hesselager Kirke. Lidt reklame er, at Majbrit hun holder et foredrag i menighed i konfirmationsstuen i Hesselager den 25. oktober. Et rigtig dejligt historisk foredrag. Og så har vi åbenhus i Hesselager tæppet den 18. november. Alle velkommen. Og jeg håber, at tæppet bliver færdigt i 2021, og nu er jeg også færdig. Tak fordi I vil høre. Hold da op, det var meget information på meget kort tid. Og mange år. Se, vi spirer jo i Hesselager. Er det ikke rigtigt? Jeg er simpelthen i Hesselager. Vi bliver Hesselager. Verdensnavle. Verdensnavle. Nu skal vi have piger på banen. Men lad os bare på gang. Det projekt, jeg skal tale om, det går under betegnelsen Skole Plus. Og det kommer vi frem til, hvorfor at det er sådan. Projektet er for længst afsluttet. Det havde sin indvielse allerede i januar 17. Så det er i fuld gang og er i fuld gang med at blive brugt. Vi skal igen til Hesselager. Og som I sikkert ved, så er det, som vi definerer os med, blandt andet vores damesten, eller dammesten, Danmarks største fritlagte sten,
Vi er i Hesselager ca. 1200 indbyggere. I ved, det er en lille by, der ligger her nord for Svendborg. Svendborgs udkant. En af aktørerne i projektet, den ene aktør, det er Stokkebækskolen, og Stokkebækskolen er sammenlagt af tre matrikler. Afdeling Gudberg, afdeling Gudbjerg og afdeling Hesselager, og det er afdeling Hesselager, den her historie specielt handler om, men det andet er også lidt vigtigt. Den anden aktør, Hesselager Sport og Kultur, er en forening, som blev en paraplyforening over Hesselager Fitnesshus, Hesselager Fodbold og Hesselager Forenede Sportsklubber. Og i øvrigt derudover hele lokalsamfundet, også de foreningsløse, som vi kalder dem, de hører også med ind under den her paraply, for det er et projekt, der rammer os alle sammen. Vi har i Hesselager jo de samme udkantsparametre som alle andre landsbyer. Vi har skæv demografi, for mange gamle, for få børn. Butiksdød, mangelfuld infrastruktur både på veje og digitalt. Mange hus osv. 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 For nu skal vi til det, vi kan, nemlig fællesskabet. Det er vores stærke kort i Hesselager. Og det synes jeg, jeg har illustreret på mere end en måde her, fordi man skal jo kunne samarbejde, hvis man skal kunne lave den her øvelse, ved I godt. Og det her kan vi stå skulder ved skulder og få tingene til at fungere. Der er rigtig, rigtig mange involveret i det frivillige arbejde i Hesselager, og det er en vigtig ting i forhold til det projekt. Her er et andet fællesskab, og her skal I lidt mere til omgivelserne. Kan I ikke godt lukke den der gymnastiksal fra I var børn? Den der mørke, den der kolde og lidt klamme fugtige, med den her scene i baggrunden. Det sætter jo drømme i gang om at få noget nyt og bedre. Og midt i drømmene, der kom DIF, Realdania og Lokale Anlægsfonden med Skole Plus-projektet, som fortæller os, at skole- og idrætsforeninger skal gå sammen, bygge faciliteter, som inviterer til bevægelse. Og det var det, drømmen gik ud på. Vi skal have skidtet finansieret. Vi rejste en egen finansiering på 1 million. Vi fik 2 millioner af Svendborg Kommune, og det gav så 3 millioner fra fondspartnerskabet, og så havde vi 6 millioner kroner at realisere drømmen med. Den ene million, som vi skulle indsamle i lokalområdet, jamen den blev indsamlet hårdt arbejde. Avisindsamling, flaskeindsamling, salg af folkeaktier. En del støtte fra også fra de lokale erhvervsliv, men alle har bidraget på en eller anden måde, og på 4 måneder lykkedes det at få fyldt sten i vores glas, så vi fik 1 million kroner. Vi skulle have en fælles vision for alle, der skulle bruge det her Skole Plus hus, og vi samledes og fik nogle gode idéer til, hvad vi synes, at det her hus skulle rumme. Og en del af visionen gik på, at det skulle være blandede generationer, det kommer her. Vi skulle have mange kvadratmeter, vi skulle have skolen åben fra 06 til 22, vi skulle styrke fællesskab, vi skulle have mere bevægelse i undervisningen i skolen, vi skulle have blandede generationer, som sagt, og så skulle vi have transparens, vi skulle kunne se bevægelsen i skolen hele tiden. Børnene skulle også være en del af den her vision, så vi lavede visionsdag for børnene, hvor vi skulle stemme rummene. De skulle med deres bevægelser fortælle os noget om, hvad vi gerne have, hvordan vi gerne have det ser ud, og hvad er det for nogle bevægelsesaktiviteter, I kunne tænke jer, at det her nye Skole Plus skulle rumme. Og her er drømmen opfyldt, kære venner. Her har vi en stor, dejlig, lys sal. Vi har brækket den der scene ned i forenden af rummet og fået os et dejligt klatrelandskab. Vi har fået lys, vi har fået varme, og vi har fået et dejligt gulv. Vi har fået en motoriksal bygget til. Et lavloftet sted, hvor der er varme i gulvet, som inspirerer til nogle andre bevægelser, og som er godt for børn, som måske ikke er så gode på det der med bevægelser. De er trygge i de her rammer og nogle pædagogiske optegninger. Selvfølgelig siger det sig selv, at klatrelandskabet, det er jo bare noget, der trækker. Det er noget af det, der inspirerer til bevægelse. Her er det de lidt større børn, men det er bygget sådan, at alle kan være med. Den ribe, der står herovre i den her side, kan rulles væk, og så kan det her område bruges som springkrav. Så det er tænkt rigtig multifunktionelt. Det her rum, det kom i stand på grund af børnene. De ville gerne have et rum, hvor de kunne danse, de ville gerne have et rum, hvor de kunne lave yoga, og de ville gerne have et rum, hvor de kunne lukke sig ind i en hule og trække tæpperne for hele vejen rundt og have noget
godt, sådan lidt stemningsfuldt lys også, og det er der også i det her rum. Og her har vi så de voksne. Det var vigtigt at få den her hovedbanegård midt inde på skolen, så vi kunne få noget gennemtræk af nogle voksne mennesker fra 06 til 22, sådan så børn og voksne var sammen og bevægelse hele tiden. Og nu er der ikke nogen lige her, hvor I kan se det her billede, men det er altså et meget velbesøgt fitnessrum. Og vi fik også med lidt gratis faktisk et aktivt uderum. Det er måske ikke så nemt at se, at det er det her et uderum, men det er det. Og det har et blødt gummiunderlag, og vi er i gang med at spare penge sammen til at få nogle redskaber og nogle optegninger herude. I skal ikke lade jer snyde. Nå, så skal jeg sige, at solen endelig kom til at skinne på den lille skole i Hesselager. Og vi håber, at de truende skyer omkring lukning vil holde sig langt, langt væk. Tak for opmærksomheden. Tusind tak, Pia. Vi er faktisk nået dertil, hvor I har mulighed for... Hvad? Irene vil gerne sige noget. Nej, jeg vil ikke sige noget. Jeg vil bare fortsætte. Okay, jeg fortsætter. Vi er nået dertil, hvor I har mulighed for at gå i baren og købe gin og tonic. Og hvis I ikke vil have gin og tonic, så ved jeg, at I sælger også øl, ikke også? Og kaffe? Ja. Og andre gode ting? Ja. Super, godt. Så der er ingen ud. Så er pausen ved at være slut, stille og rolig. Og rygerne, der står udenfor, må gerne begynde at trække ind. Jeg har selv været derude. Vi er jo nogen, der har holdt op med at ryge. Og, men vi er ikke holdt op med at drikke gin og tonic. Og jeg kan se, der jeg har lagt mærke til, at I har bestilt op i baren. Jeg har holdt øje med jer. Det er rigtig, rigtig fint. Super dejligt. Tak for det. Vi er nået til anden halvleg, og vi starter faktisk med en debutant. Så tag rigtig godt imod Kirstine Holm. Kan I høre mig? Du siger bare til, når du er klar. Jeg er klar. Hej alle sammen. I ser super godt ud heroppefra. Tak. Jeg hedder Christine, og jeg skal holde et oplæg, der hedder En kop kaffe. Er der nogen af jer, der drikker kaffe? Ja. Prøv at række hånden op. Det er der rigtig mange af jer, der gør. Det er også en rigtig god ting. Kender I så ikke det, når man bare har helt vildt meget lyst til en kop kaffe? Sådan helt... kan duften, inden man overhovedet kan se det. Ja, det kender jeg også. Så en dag besluttede mig for at gå en tur. Fordi jeg vil hen og besøge en ven for at få en kop kaffe. Så jeg gik ud af landevej. Den er her på billedet. Og nogen kan måske se, at det ikke ligner en landevej i Danmark. Og det er fordi, det er Nicaragua. Og Nicaragua, det ligger jo i Mellemamerika, og det er et kaffeproducerende land. Og kaffen er faktisk rigtig vigtig for deres økonomi. Så det var et godt sted at gå en tur. Jeg skulle nemlig hen og besøge en bekendt. Han er her. Det er Don Pedro. Og Don Pedro, han er sådan en rigtig hyggelig, rigtig venlig mand, og hårdt arbejdende og meget humoristisk. Og han havde budt mig på en kop kaffe, så jeg kunne ikke sige nej. Han er med i et kaffekooperativ, hvor han så har et par hektar jord, som han dyrker. Og nogle af jer tænker måske, hvad lavede man i Nicaragua? Det var lidt langt for en kop kaffe. Men jeg lavede feltarbejde til mit speciale tilbage i 2013. Dengang var jeg ved at undersøge noget om Fairtrade-certificering. Om det overhovedet har nogen... Om det gør noget godt for kaffebønderne. Om det er godt for noget. Og det er det. Nå, men det er så en kop kaffe. Og det er tit sådan, den ser ud på landet i Nicaragua. Og Don Pedro, han dyrker den selv. Så høster han den selv. Så rister han den selv. Så maler han den. Og til sidst så kommer han i en stor gryde med vand. Ikke hele høsten, men noget af det.
Og tit så har de altså ikke gas ude på landet, fordi de er ret fattige. Så det er altså på den her måde, det foregår. Og sådan en stor grød kaffe, den holder altså hele dagen til hele familien og gæster. Så der sparer de lige lidt tid at brænde ved ikke at varme kaffe hele dagen, 8 gange. Og kaffen serverer de tit med rigtig meget sukker, kan jeg lige så sige. Ja. Men det er sådan her, de dyrker kaffe. Det er skyggekaffe. Der er tit appelsintræer, bananpalmer og forskellige ting, der skygger for kaffen, sådan så at bærene modnes langsommere og bliver en bedre kvalitet. Samtidig er det jo godt for biodiversiteten og bæredygtighed, og man laver rigtig god kaffe på den måde. Det er kaffebær. De røde, de er modne. De bliver håndplukket, så ja, Dom Pedro kan gå ud og plukke alle de modne bær, og så i anden omgang tage de grønne, som så når at blive modne. Kaffe, det er guld i Nicaragua. Det er en af de få afgrøder, hvor de kan få nogle kontanter. Fordi, ja, de tjener ikke på det meste. Det meste kaffe bliver dyrket sådan der i verden. Det er en eller anden rig mand, der har en kæmpe plantage, kaster nogle kemikalier på og har en masse underbetalte arbejder. Og høster alle bærene på én gang. Dårlig kvalitet, billig, bum, ud i supermarkedet. Det synes jeg selv er lidt sørgeligt. Heldigvis er der en masse små kaffeproducenter, som kæmper hårdt og kan blive certificeret, hvis de altså har råd. Hvis de kommer igennem det, så har de også en chance for at komme her til Vesten og blive solgt, så de faktisk kan overleve. Så hold øje med de forskellige mærker. Fairtrade er nok den mest kendte. Nå, men det er altså ikke den eneste udfordring, Don Pedro har. Jorden han har, den er ejet i deres kooperativ, så han har ingen landtitel. Og det betyder altså, hvis han vil investere i farmen eller har en dårlig høst, så har han ingen muligheder for at gå i banken og tage et lån. Så det er virkelig op ad bakke. I stedet for, så har kooperativerne nogle lån, de giver ud. Men det er høje lån. 10% rente om måneden. Ikke om året, om måneden. Så hvis der er noget sygdom eller dårlig høst, så er det rigtig, rigtig, rigtig svært at komme ud af den her gæld, de får stiftet sig. Og ja, de bliver nærmest gældslaver. Men det her, det er Don Pedros allerstørste udfordring. Fordi takket være global opvarmning, så er temperaturen altså også steget ved kaffefarmen. Og det her, det er et svampeangreb, La Roya, som stort trives. Og Don Pedro har faktisk mistet de fleste af sine kaffeplanter, takket være den her sygdom. Så kvaliteten af de planter, der er tilbage, den er gået rigtig meget ned. Og for at overhovedet kunne sælge det og blive certificeret, så skal den være rigtig høj. Så det er en udfordring, han har, som rigtig, rigtig mange kaffebønder i hele verden har, af de der små skyggetræs bæredygtige kaffeproducenter. Ja. Negativ spiral, som I nok kan høre. Og for hvert år bliver det værre og værre og værre lige nu. Der er selvfølgelig altid nogle små succeshistorier, men det er virkelig, virkelig hårdt at være kaffebunden. Og jeg er glad for, at jeg nåede derud og få en kop kaffe, inden der måske ikke er mere en dag lige hos Don Pedro. Ja, heldigvis så er Don Pedro en klog mand, så ud over kaffen og nogle afgrøder, så har han sat sig på turister. Han elsker at spille sange med sin guitar, har et lille vandfald på sin grund. Så han har snakket med nogle af de lokale guider, om de ikke lige tager nogle turister med ud til ham. Og det gør de gerne. Det her er Memo, som har en amerikansk pige med ud. Så ser de, hvordan en kaffefarm, der ikke producerer kaffe, men det siger vi ikke højt, hvordan sådan en kaffefarm bliver dyrket. Og så får de en kop kaffe og kan købe lidt. Og det er super for Don Pedro, fordi at han har så lidt kaffe, at han ikke sælger noget på markedet og heller ikke eksporterer noget. Men nu kan han overleve. Hvilken kaffe drikker du? Tænker I over det, når I handler kaffe, om I drikker sådan en gourmet, bæredygtig, der støtter I lokale bønder, eller langer I ud efter den billigste i supermarkedet? Der er jo mange muligheder, og det er ikke altid, vi tænker over vores vaner. Ja. Selv så synes jeg, at det er mega, mega fedt, at vi kan gøre verden bedre, og jeg er med til at gøre verden bedre, kop for kop, bare ved at vælge, hvilken kaffe jeg drikker. Så jeg vil byde jer andre med på den her bølge med at drikke gourmetkaffe og støtte natur, miljø og fattige bønder. Tak. Tusind tak til Christine. Det var sgu da flot. Skal vi ikke lige give en ekstra hånd?
Jeg kan se, det er slet ikke farligt at være den første på podiet, eller første gang på podiet hedder det. Nå, nu skal vi til en gammel traver, hedder det vist. Er det? Ja, det er dig, Maj-Brit. Altså, vi har jo slet ikke tal på, hvor mange oplæg Maj-Brit har holdt. Men nu har hun været hele farveskalaen igennem, så nu tror jeg... Nej, næsten. Nej. Så nu er vi gået over til regnbuen. Ja. Jeg sætter mig på kanten. Og så rammer jeg. Ja. Jeg sad jo lidt og tænkte, fordi jeg er jo med til at skrive hjemmeside og sådan noget, så kunne jeg se, at der var ikke så mange oplæg. Og så tænkte jeg, jeg må hellere finde på et eller andet. Og så skrev jeg til Christina, at den skulle hedde At Se. Og så i eftermiddag, så tænkte jeg, jeg må jo alligevel finde på et eller andet. Og så begyndte jeg at lave noget, og så fandt jeg ud af, at jeg havde meget mere lyst til at lave det. Så nu laver jeg noget med regnbuen. Regnbuen, det er sådan en sjov ting. Den stammer helt tilbage fra mytologisk, fra den egyptiske oldtid. Her ser I Horus og Osiris, og det er hende, som er regnbueguden. Han er guden for det at se, så derfor så hænger det sammen at se en regnbue. Senere så har vi sådan en indisk gud her, der hedder Indra. Han brugte regnbuen som bue, når han skulle bekæmpe alle de onde. Så spændte han sin bue på og sin pil på, og så skød han efter folk på regnbuen. Jeg hader den ikke. Så, nu ligger den der. Jeg råber lige lidt højere, og det går meget bedre. Nu skal I se, det her det er Heimdall. Heimdall, han er en af de nordiske guder. Han havde 9 mødre. Derfor blev han aldrig gift. Det er ham, der vogter regnbuen, som hed Bifrost. Som er den, der binder guderne sammen med menneskene. Her ser vi den græske gudinde for regnbuen. Hun hedder Iris, det er derfor, det hedder Iris, det man har i øjnene. Sammen med guden for søvn, der hedder Morpheus. Og sådan, hun er den, der bringer bud os mellem menneskene og guderne. Det er noget, det regnbuen ofte symboliserer. Det er sådan, at vi også i den kristne mytologi, der bruger vi også det med regnbuen. Vi har Kristus siddende og dømme os på en regnbue. Det er derfra, han skal komme og dømme de levende og døde. Man skulle finde på et eller andet, så man kunne bruge den her til. Men faktisk så har det været et meget stærkt symbol helt tilbage fra det gamle testamente. Det er jo Noah, efter at der har været den her store syndflod, så kommer Noah, og måden er, at Gud han siger til ham, at der kommer ikke syndflod igen, det er, når der er regnbuer. Det skal I tænke på, når nu vi bruger alle de penge på at sikre havnen, ikke? Men det er også sådan, at det første, der sker, da Noah han går i land, det er, en planter vinstokke, som kan bruges til gin, tror jeg. Det her, det er Sankt Hubertus. Det er ham, man beder til, hvis man har dårlige øjne eller har problemer med Louis Nielsen. Så går man hen, og så beder man til ham. Det svæver sådan lidt ude i, hvorfor at det er ham, man beder til. Men han er simpelthen, han ser den her hjort gå i regnbuen. Det her, det er Aristoteles, fordi det skal jo også handle lidt om farver, fordi det er jo sådan noget, jeg synes er sjovt. Og Aristoteles, han gjorde simpelthen det, at han begyndte at kigge på regnbuens farve, og så besluttede han sig for, at det måtte jo betyde noget for os. Vi havde flere forskellige kropsvæsker, og folk kom mærkelige steder fra og sådan noget. Og derfor så er de 4 temperamenter, det kan man se, de 4 farver. Det er faktisk derfor, at man siger, at indianerne er røde, og kineserne er gule. Det er fordi, at så passede verdensbilledet. Alle de kloge, det er de blå, det er os. Det her, det er sådan, som et øje ser ud, og jeg har det med, fordi der har vi jo regnbuehinden. Ikke? Og det der med farver, det er jo sådan en stor og interessant ting, fordi vi reagerer rigtig voldsomt på den. Og vi har også hele tiden prøvet at finde ud af, hvordan det hænger sammen. Det her, det er Isaac Newton, som i 1793, der finder han ud af, at lyset, det spejles, det hvide lys, det spaltes i regnbuen. Og I kan se et billede af forsøget længere nede. Og selvfølgelig har man jo ikke vidst, hvordan han gjorde, men det er ham, der senere lavede teorien om jordens tiltrækningskraft, altså tyngdeloven. Det her, det er Goethe. Det er den dødsmaske, som Thorvaldsen lavede af Goethe.
Goethe han var meget optaget af Aristoteles og det der med de fire måder at se på farver på. Han gør for eksempel det, at han siger, at, at farverne de er blandet af hvidt og sort. Det her det er min store helt, han hedder Johannes Iden og var fra Schweiz. Meget interessant. Han siger, ligesom et ord først får sin klare betydning i sammenhæng med andre ord, får de enkelte ting, farver kun betydning sammen med de andre. Hvilket jeg synes er super interessant. Det er ham, der har lavet den her farvecirkel, som rigtig mange af jer kender. Men det, han har lavet ved siden af, faktisk det, jeg synes, der er mest interessant, det er, hvordan farver reagerer med andre farver. Fordi en farve er jo ingenting i sig selv. Ingen farve pæn, ingen farve grim. Vi kan se ca. 10 millioner farver, når vi har klar syn. Når vi ikke har farveblind på den ene eller den anden måde, så er der ca. 10 millioner forskellige farver, vi kan se. Prøv at se, hvor få gule vi kan se. Vi kan faktisk ikke skelne 100 gule farver fra hinanden med sådan helt almindelig farvesyn. Men farver bliver brugt til mange ting, og regnbuer bliver brugt til mange ting. Og blandt andet så bliver de jo brugt med regnbueflaget. Og det kan jo gøre folk vældig ophidsede. Og man har faktisk fundet ud af, at der er nogle farver, der hisser folk mere op end andre. Man kan simpelthen måle det på hjerneaktivitet. Det her, det er det værste, vi ved. Vores hjerne går i total alert. Det er derfor, vi har tilbudsskilte i butikker og sådan noget i den der farve. Det er måske også derfor, man er gule farveforeninger, hvad ved jeg. Men i hvert fald er det den farve, der gør vores hjerne reagere mest. Så kan vi så sige, at det mest bekymrende, det er måske så, at det der, det er den mest beroligende farve, der findes. Det er den, der får os til at slappe mest af, for skuldrene mest ned. Det er sådan en ultramarinblå. Og det skal jeg ikke komme en lang forklaring om, hvorfor det er sådan. Men det er sådan, at der reagerer vi rødt. Det er sådan en, der får os til at føle os tunge i røven. Det er meget mærkeligt, men sådan det. Men så synes jeg, når nu jeg skulle snakke om regnbue, så var jeg nødt til at have den der med. Fordi det er jo min barndoms regnbueis. Godt nok i en vældig sund og fin udgave, men det er jo det, det handler om. Selvom jeg aldrig helt har forstået, hvorfor det hedder en regnbueis, når den går fra brun til lyserød. Det var det. Tusind tak for det, Maja. Der er altid en farve til. Så bliver det rosinen i pølseenden. Det er Martin, der skal fortælle om langelandske billeder. Sådan her. Godt til. Og vi prøver med at hul igennem. Det er der. Og jeg vil fortælle lidt om mit nye job. Jeg har nemlig været lokalredaktør på Langeland for Fyns Amtsavis i snart 4 måneder. Og det nye, når man skal være journalist, er, at man også skal tage billeder. Og det er der rigtig mange journalister, der ikke kan lide. At de lige pludselig skal have deres iPhone-billeder plastret op i avisen. Men jeg kan tilfældigvis godt lide at tage billeder. Jeg elsker det, og er faktisk lige så meget fotograf, som jeg er journalist. Så nu vil jeg prøve at fortælle lidt om, hvad der sker på Langeland, og ved at vise nogle af de billeder, jeg har taget sådan de sidste 4 måneders tid. Så bare kør, Daniel. Vi starter med det her. Det var faktisk et af de allerførste billeder, jeg tog nede i Bagenkop, hvor der var havnefest. Og jeg skulle egentlig ned og lave noget helt andet, og så det var først, da jeg kom hjem, jeg tænkte, hov, det var sgu da egentlig et sjovt billede, som fortæller en eller anden historie, jeg ikke lige kunne regne ud, hvad skulle være på det tidspunkt. Men så det kommer vi til at bruge. Det næste, jeg kom ned til, det var grundlovsmøde nede i Præstehaven nede i Lommelse, hvor folketingskandidaten fra Socialdemokraterne var nede og holdt grundlovstale. Og så tænkte jeg, yes, det her, det skal sgu nok blive godt. En anden sjov ting, det var, da jeg var med til fugleskydning, som er sådan en gammel tradition, man har rundt omkring. Jeg kan ikke huske, hvor den kommer fra, men der mødes mændene en gang om året, og så drikker de en masse øl og skyder efter en træfugl. Hvad det nærmere går ud på, det ved jeg ikke. Men når man så har vundet, så bliver man kåret som årets fuglekonge, og det her det er så fuglekongen fra godt nok 2017. Men fortæller lidt om. Ja.
Så kommer man ud på landet, jo det flotte Nordlangeland, og laver historier om erhvervslivet, og der er så blandt andet høsten, som jo i år fyldte en del på grund af, nu troede vi lige, at nu skulle vi oversvømmes, og så har vi haft den her sommer, nu tror vi, at vi udtørrer. Og men en anden historie, det er hjemmeværnet. Der var lagt op til, at der skulle være en gigantisk øvelse her om en måneds tid. Og så talte jeg faktisk i går lige med ham, der sidder og planlægger, da han havde fået en ny chef, så desværre er den blevet flyttet til et øvelsesområde oppe i Jylland. Og det ærger de sig jo lidt over, de her. Men så har de Langelandsfestivalen en anden stor ting, der fylder rigtig meget på Langeland, og der kommer rigtig mange mennesker, og hjemmeværende sørger for, at trafikken glider. Og har en stor opgave der. Men Langelandsfestivalen, det er altså det er lidt sjovt, fordi den kommer ligesom udefra. Det er sådan set ikke noget, der er opstået på Langeland, men det er jo ligesom blevet en institution, der har været der 30 år, og der kommer mennesker, der har været til Langelandsfestival i årevis, og hvor det er simpelthen en del af deres liv. Det er den der uge på Langeland, hvor de går rundt med girafhat. Og så er det en børnefest, der er kæmpestort legeland for børn, og de har en stor lejr for handicappede, hvor der er specielle forhold. Så på den måde er det faktisk hvis man ellers kan lide musikken, så er det en ret fed og hyggelig festival. Og der var vi lige tæt på Burhan G, som spillede, og det var så en af de ting, man har, når man nu er journalist, så får man lov til at komme ind bagved og se nogle af de der ting, som... Men alt i alt en meget fed, overraskende fed festival, den der Langelandsfestival, den kan jeg godt anbefale, selvom den ikke har så meget med Langeland at gøre. Så har man også på Langeland det her mærkelige koldkrigsmuseum, som jo ligger dernede, hvor man sad og holdt øje med russerne i mange år, og det skulle efter sigende være der, hvor man så de russiske missiler der sidst i 60'erne, der var ved at udbryde atomkrig. Langeland, det er også et sted, hvor der er utrolig meget kunst og kultur. Der bor mange kunstnere, som er flyttet ned, og det har der været mange år. Og det her, det er så fra en udstilling nede på Skovskov, hvor nogle af de lokale sydfynske kunstnere er udstillet. Og når en fotograf ser et spejl, så går de helt rasalt. En anden kunstner, det er Alfio Bonanno, der har den her skulpturpark i Tranekær. Og der tog jeg lige det her for nylig, det her billede af ham, som jeg synes egentlig vist meget godt, at han er sgu ved at være lidt træt af at søge fonde, og der kommer aldrig nogen penge nu over, og han snart lidt mere. Og det synes jeg, billedet det udtrykt meget godt. Og netop Tranekær, jeg var ude for at lave en historie om, at Tranekær blev sådan et funky sted for de rige ældre, det rige ældre segment. Og så går jeg rundt der, og så får man taget det der billede, og så tænker jeg bare, yes, nu har jeg fortalt hele historien i et billede, så er resten det piece of cake, fordi nu er dokumentationen i orden. Og det var så bare et andet billede, som blev meget godt nede fra skulpturparken af børnefamilier på udflugt. Det er et kæmpe turistområde om sommeren, og Tranekær er faktisk meget, meget større, end de selv tror eller ved, og de fleste andre ved. Så er der også medicinhaverne. Det er frivillige, som står bag sådan en ret fantastisk have med urter, der er blevet brugt som medicin, sådan både historisk og nu. Og det er sådan nogle, ligesom alle andre, stort set alting på Langeland består af frivillige ildsjæle, der får tingene til at ske. Kommunen kommer ikke med noget. Og så kommer man jo også lidt ud i erhvervslivet og møder nogle af bønderne og nogle af dem, der laver rigtige ting. Ikke bare alle de der hobbykunstnere og pjathoveder som os, men nogen, der laver rigtige ting. Og det var en historie, der handlede om pakkeposten på Langeland. Og så kommer man også ret tæt på det politiske liv, fordi de er jo enormt glade for, at nu kommer der sgu lige pludselig en redaktør, der vil skrive lidt om det, vi laver. Og det her, det var til budgetseminaret, hvor jeg lige fik 10 minutter, fordi jeg sendte en sms, må jeg ikke lige komme ind. Jo, du kommer bare, vi tager lige 10 minutters pause, så kan du... Og vi slutter lige af nede i Bagenkop, også meget aktiv by med rigtig mange frivillige. Blandt andet har de lavet sådan et fiskeriets husmuseum, som jeg kan anbefale at tage ned og se. Rene frivillige kræfter, der har lavet et museum, der faktisk er betydeligt bedre end mange andre professionelle museer, jeg har set.
Ja, og så lige sidste billede fra Bagenkop, hvor de var ved at sætte, hvor jeg tog det første billede, ved at sætte flag op til havnens dag på min første arbejdsdag der på Langelandsredaktionen. Så jeg kan bare, I har sikkert været dernede masser af gange, men man kan altid tage til Langeland og gå lidt på opdagelse, fordi der er overraskende mange spændende ting. Så tak for mig. Ja. Tusind tak for det, Martin. Tak for et oplæg, og tak for de flotte billeder. Det var aftens sidste Petja Kutja-oplæg. Og som I kan se, så er det jo ikke farligt at holde et oplæg. Så hvis I har et lille oplæg i maven, eller hvis I kender nogen, som har et eller andet spændende interesse, eller et eller andet, som de har gang i, som I tænker, det kunne være rigtig, rigtig interessant at høre, så sig endelig til. Vi sidder her lige et øjeblik, så man kan bare komme og prikke os på skulderen. Og ellers så har vi jo en Facebook-side, hvor man kalder en Facebook-gruppe, hedder det, hvor man kan gå ind. Den hedder Petja Kutja Svendborg. Ja, hvor I kan komme ind og blive medlem af gruppen, og så kan I følge med i dagens oplæg og høre om, hvad der sker næste gang. Det I også kan i gruppen, ikke i gruppen, på hjemmesiden. Nej, det er godt, jeg har det egentlig herovre. På vores hjemmeside, som hedder Petja Kutja Svendborg. Der kan I simpelthen se hele aftens show, fordi at Daniel har optaget det hele. Det er simpelthen så genialt. I kan simpelthen se det hele, gense hele aftenen. Så jer, der har været på scenen, kan gense jeres oplæg, og alle andre, I kan se det hele en gang til, eller sende linket til en ven, som ikke nåede at være her i dag. Men jeg gentager lige den 8. november er næste gang, og næste gang igen er den 31. januar. Så I har to krydser at sætte i kalenderen. Maj, måtte vi sige noget? Man kan også melde sig til et nyhedsbrev. Så får man et nyhedsbrev, lige så snart vi ved, hvem der er på listen, så man lige bliver mindet om, at der er Petja Kutja næste gang. Og det vil jeg sige, det bliver jo ikke spammet med, at der kun er 4 Petja Kutja om året, og vi sender kun et nyhedsbrev per gang. Så 2 uger før cirka, der kan få et nyhedsbrev med en lille reminder. Så, og der tilmelder jeg ind på hjemmesiden. Så vil vi gerne sige tusind tak for i aften. Det var dejligt at se jer alle sammen, og vi glæder os til at se jer igen. Skal I høre fra far?